I dag så laver vi en video, hvor vi skal bare lave straffespark på hinanden. Og vi har 10 forsøg, og hvis jeg scorer 5 ud af 10, og han scorer 4 ud af 10, så har jeg vundet. Og hvis jeg scorer 9 ud af 10, og han scorer 9 ud af 10, så går vi til sådan lidt. Sådan er det. Lad os komme i gang. Og han hedder Benjamin. Ja. Okay, det sker nu. Den gik igen. Den var igen. Er du sikker? Han har vundet lige meget, hvad hvis jeg skruer 0. Er det rigtigt? Jeg scorede 3, altså han siger, at jeg scorede 3. Og det siger jeg også. Du scorede 2? Nej, jeg scorede 3, men jeg gad godt at sådan lave finale. Ja. Jeg scorede faktisk 3. Nej, du scorede 2. Okay. Er du klar? Hvad laver han? Klar. Hvad laver han? Er du klar? Jeg er klar. Ja! Ja! Hvis I godt kunne lide den her video, så smid en like. Og det var en god kamp. Og Hvor er det sådan der? Og vi ses! Så vi begge to gør sådan her på samme tid. Og så okay. 3, 2, 1. Hop!